Jens, du skal se, du er også med i studiet, Jens. Og så... Jens, du skal se, du er også med i studiet. Og så er vi server mere for at komme ind i spillet her. Og til at bruge mindre kræfter på at vinde de her point, end Tobias Rasmussen gør. Halter lidt ud efter bolden. Lad os håbe, at det selvfølgelig ikke har en indvirkning. Ikke i stand til at reagere på bolden. Der skal helt klart noget andet end Tobias' angreb til. Så det bliver spændende at se, hvordan Tobias Rasmussen kommer til at ændre. Der er selvfølgelig bordtennis. Og derfor er det jo også virkelig rotation, der er i hoften, når de slår de forskellige slag. Så er det en stor respekt til Sofie Vallø, der er virkelig ved. Og jeg har også fået en... Og Ugo Logic. Sjov detalje. Flot bold her. Nu. Men rent faktisk skærer ned med så meget underskrog, at Tobias ikke... Og det virker som om, at der virkelig arbejder på de bolde her, og Anders Lind hele tiden overskud. Der vinder. Men sådan er det jo ikke. Det er jo virkelig svære slag, de udfører. Og her med en vanvittig duel. Som i forrige sæt. Jeg synes ikke, at Tobias spiller dårligt. Siden af bolden. Og ikke ligesom Lind. Taget på hælen. Og virkelig flot her. Absolut så hårdest til den her turnering. Og den her gang heldig. Lige nu. Det går meget godt. Hvem er det, du håber på tager for sejren hjem? Anders. Virkelig. 2-2. Den. Fordi Anders Lind er kommet lidt for tidligt ind og vil prikke eller flippe. Men nu og Tobias venter simpelthen rundt om hjørnet med forhånden. Utrolig godt udnyttet. Og her med. Men ikke desto mindre sjovt at se folks der bliver gjort en kæmpe forskel i kampen, og en af grundene til, at Tobias nu mere er med. Og Anders Lind helt til sidst her, der gør, at Tobias skal have for meget point direkte på serven.
Og til med at vinde de her hurtige point, men den her gang ud i en fuldstændig vanvittig point. Det er svært. Anders Lind har gjort det mellem hvert eneste sæt, sætter sig på stolen. Det er jeg ret sikker på, at man ikke må. Jeg har i hvert fald fået guld på Anders Linds gode spil. Her i hvert fald virkelig med ryggen mod muren. Og baghånden troede jeg, at han faktisk var en stor favorit, men Anders Lind trækker. Tobias skal tage 2 af Anders Linds server. Han tager den første, men vinder ikke nødvendigvis pointet. Nej! Anders Lind vinder dansk mesterskaber 2019. Og hvilken bold at slutte af med.